Altså, ja, dygtig. Kom. Ja, kom. Kom så, kom så. Kom så. Hvad er det for noget? Kom. Ja, hvad er det? Ja, fortæl mig. Tag snoren. Ja, kom du her. Luca. Den klør ikke, vel? Kom. Kom så. Kom. Kom. Luca, se her. Kom. Kom så. Kom så, du skal. Kom. Kom, se her. Se her. Hvad er det her? Se her. Hvad er det her? Luca. Hvad er det her? Hey, hey. Kom. Luca, kom. Luca. Hey, hey. Kom her. Se her. Kom. Kom. Kom den vej så. Kom. Hvor går den vej? Luca. Kom. Kom så. Luca, kom. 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 Du kan godt. Ja, dygtig. Det var godt. Det var godt. Så dygtig. Hvad er det? Ja, hvad er det? Ja, kom så. Hvor er du dygtig der. Ja, kom. Kom her. Ja, kom. Ja, det var fint. Dygtig. Kom. Hvad er det? Ja, det var godt. Det var godt. Kom. Ja, det var flot. Kom igen. Kom. Ja, kom. Du er dygtig. Kom. Ja, kom så. Ja, hvad er det for noget, hva'? Ja, kom så da. Det gør ingenting. Kom. Ja, kom. Kom. Ja, dygtig. Det var godt, da. Det var godt. Ja. Kom. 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 Det var fint. Dygtig. Kom. Kom den vej. Kom. Kom her. Ja, kom så. Ja, det var dygtigt da. Ja, kom du her da. Så dygtig. Kom. Ja, det var godt da. Det var godt. Dygtig. Ja. Kom, så går den anden vej igen. Kom. Kom. Hey, Ida. Kom. Ja, kom så her. Kom. Ja, det var godt. Kom. Kom. Kom så der. Ida. Ja, det var godt. Ja, kom. Kom. Kom så. Ja, det var godt det. Ja, det var godt. Dygtig. Kom. Kom. Ida. Ja, det var godt da. Dygtig. Ja, tag den da. Ja, så tag den.